Dag, der er tid til, at vi tager det, distortion. Er du svært, eller er du svært? Velkommen til Hovedbanegården. Ej, lige kørt! Bakke, Normie. Ja! Ja! Den er. Godmorgen, godmorgen, godmorgen. I dag er der tid til, at vi tager det, distortion. Det er torsdag den 2. juni, og jeg havde fødselsdag i går og blev 21. Fuck, det er min fødselsdag. Men i dag der får den sgu bare fuld Gaddafi, så gutterne kommer herover. Så warmer vi et par timer, og så bouncer vi sgu afsted til, til distortion. Halla, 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 halla. Er du svært, eller er du svært? Det er bedst, hvis taktik bliver, at sætte kameraet på en over for dig. Det er på den, det er sgu. Lad os bare ved. På den er det den her. Du har også været en del af det. Mm. Er du det? Er du færdig med den, eller hvad? Er det en sponsor? Åh, ja. Vi bliver ikke jo. Det er det, hvis jeg skal blive ærlig. Hvor ligger banen? Kom nu med det, der er mig på den. Prøv lige at tage en lille tår. Lad nu være, fordi... Prøv lige at tage en lille tår først. Hvis jeg gør det... Nej, hvis jeg gør det, så har jeg ikke lyst til den. Det er som at mærke vandet, inden du skal op i. Nej, det gør man jo. Hvis det er, du dypper ikke. Hvis det er det stærk, så bliver du stærk af den. Hold din mund. Okay. Ej. Man hørte den helt. Smag den der lort, du kan ikke. Eller bund, så bund, når du er kraftig nu. Men så prøv at smage den her, Pep. Den er klam. Pep, prøv at smage den her. Pep. Okay, måske var din den samme. Guys, vi skal gå. Ja, vi går. 49. Eller fuck den anden. Hvornår kører toget? 56. Men planen den er, at vi tager toget her om, hvornår går den? Den går 6:06. Hvad nu? Den er 56 om 10 minutter, tror jeg. 66, så vi har 10 minutter til at nå toget. Så tager vi mod, ved vi hvor vi skal hen. Der er togbanegården. Så hovedbanen, og så tror jeg, vi tager S-toget til Dybelsbro. Ja. Og så går vi bare til Vesterbro. Vesterbro, derfra, ikke? Mm. Okay, og hvem er det, vi skal ind og se i dag? Hvem er det, vi skal ind og se i dag? Arti. Arti fucking Arti. Arti Nøgles. Hvem er det, vi skal se i dag? Vask om pose. Hvad så, Sef? Skal jeg finde en tidsmand? Ja, Arti fucking Arti. Åh, der brænder mand. 8 min dutter, hvad har du at sige? Jeg ved ikke, når det. Hvad når vi så? Jeg ved ikke. Hvad når vi så? Hvad når vi så? Vi når toget. Ja, præcis. Haha, nice. Hvad der, tag en tår. Jeg lukter dig smølf. Er der ikke nogen, der gjorde lukter smølf? Nej, det gider ikke. Men har vi nogen idé om... Ja, men toget. For at komme ind til selve... Som Vesterbro. Nej, ja, vi tager S-toget til Dybelsbro. S-toget til Hovedbanegården. S-toget til Dybelsbro. Mand. Fucking fed vinkel, hvad der var på den video der. Helt vildt. Fucking nice. Skål på den. Skål på den. Skål på den. Skål på og vi har det helt flaske Vino Fino. Vi har det helt Vino Fino. Hvad var det nu, vi sagde? Hvad er det, vores morsom er det? Hvis vi ikke er travlt, så når vi det hele. Drink and forget. Nej, det er, okay, vores måske er, don't think, only drink. Nej, just drink. Tæt på, the don't think, just drink. Don't think, just drink. Og så er der sådan her. Den sprøjter lidt og sådan der. Bund. Jamen, jeg har puttet også fire røven hele tiden. Ja, hvad så? Det tager du ikke med. Gas is I'm in gas. Jeg får lige Bebs til at sætte en video ind af ham fra 2019, Distortion. Hvor er nej. Jo, det er. Hvor Bebs han står og tisser op i en bygning, og så kommer der bare 7 politimænd, og fucking er i gang med at anholde ham. Det kommer lige
Ja. Så jeg er bare artig. Otto Nose. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Vi skal se Arty, Otto Nose og Too Many Left Hands. Kæmpe det togbrød. Kan vi lige begynde om en ting her? Hvis der er nogen af jer, der tager kystbanen rimelig tit, af de her togbrød, der er to etager i Ossestiv, så jeg snakker lidt sjovt. Der er altid toilet. Jeg har lige lavet en deal med en, om han giver mig en øl, hvis der er toilet i toget. Ja. Han er gået med. Så senere, når jeg drikker en øl, så ved I, at jeg har fået den af ham. Jeg ved godt, der er toilet på den her togtur. Nej, han ved ikke en skid. Hvad så? Var der toilet? Ja. Var der toilet? Så giver han mig en øl. Gå ned og subscribe, tryk på klokken, og så giv et like, og så gå ned og fælde comment. Og hvad vil du gerne se i min næste video, og så vil jeg gøre det. Du glemte at filme den her nøjeren mærkelige klatrevæg. Ja, hvem fuck nogensinde når den her klatrevæg? Hvem når den der? Vi snit nåede den der. Ja, helt sikkert. Ja, så lad os gøre det, så kom. Ja, kom, okay, kom, kom. Du vidste godt, at DGI-byen, den er faktisk fordi, at Michael Jackson, han følte tre børn, og de var alle sammen asiater, og så derfor så fik Oprah nemlig, hun kom i familie med CC, og det er derfor, at solen, den er blå. Og jeg pisser sig. Jamen, jo. George. Immigrants. Hallo, hallo, kig. Det er med J. Det er med J. George og med J. J-U-G-D-E. Hallo, Olli. Jamen, er det det, vi skal hen? Hvad så? Vi sættes jo. Er det det, vi skal hen? Hvad shit, dude? Okay. Jeg hører politiet. Matti, hold lige her. Jeg holder. Tak. Kan du bare nu, eller bare en svans? Bare svans. Kan du bare nu, eller bare en svans? Svans. Okay. Hej. Der er ikke noget at gøre. Olli! Så er det meget, hvordan du ser ud. Hvor er han jo? Jeg sagde noget, Olli. Olli! Jeg sagde det, Olli. Jeg sagde det. Jeg hedder også Olli. That's weird. Gør du? Ja. Ja, det her. Ikke skidt, er det ikke? Jo, det er no joke. Hej, Olli. Hvad så, Olli? Sip en bad trip en lille smule. På grund af, at hans telefon er gået i stykker. I kan lige få et indblik i, hvor lang den fucking kø er her. Lang den kø er. Hva? Vi venter på Distortion. Vi skal til, ja, vi skal ind til Distortion. På Vesterbro. Ja, okay. Der er koncerter og det hele. Ja, det kunne jeg. Men det, de står jo lang kø nu. Hva? Ja, der er mega lang kø, det er også det. De åbnede, de skulle rigtig åbne her klokken 4. Nå. Okay. Men jeg tror, det måske er lidt udskudt. Ja, ja, jeg ved det ikke. Det ser jeg klar. Ja. Tak for det. Ja, selvfølgelig. God aften. Måske skal jeg give Bebs der kamera tilbage. Og det er blokken. Det er til blokken. Ej, blokken. Jeg er ligeglad, at jeg ligger derude. Du ramte det hele derude. Herlig. Hvad er det, den er god, ikke? Yes. Tak for det. Den er ret høj. 1-100. 1-20. 1-20. Okay, jeg er klar. 3-2-1. 1! Okay. Stop, kom. Ah, fuck, hvor er det hånden. Den er stærk. Ja, den er til en stærk sidevær på mig.
Alala. Hvad er du gav? Det er det navn. Hvad med lige at fyre en ordentlig en torv? Jeg synes, det er det. Hvad? Det er det, jeg synes, los sucarios. Jeg har engang mødt Vebs i 6. klasse, og vi ser, hvad? Vi ser strangers. Forsvinder. Jeg har mødt dig. Vi så den sammen. Ja, men jeg har talt med dig måske 10 minutter i klassen, og du siger til mig, vi skal hjem og se Stranger Things. Og så kommer der en. Så må ringe en dag med. Nå, hvad er planen? Planen er, at vi skal fucking have noget at drikke, ikke? Er det? Ja. Var det Red Bull? Der er bare Red Bull, der er 4 for 200. Stemning? Stop på banen. Hvad køber I? Vi skipper. Skal jeg være med på vloggen? Nej, vlog? Nej, ja. De er alle sammen blevet væk! Bunden eller hvad? Kan du bunden? Nej! Kan du bunden i der? Nej, jeg kan ikke! Jo, du kan! Nej, det kan du godt nok ikke. Det er fandme, at der er plads til alle. Hold nu kæft! Og griner! Hvorfor ikke? Vil du bare grine? Ja! Ja! Det er mørkt, det er på regn. der ikke må vide, hvor jeg er henne, så jeg tror det bedst, hvis vi holder aften for os selv, yes. Udover det, så har vi ingen regler, men den her aften, den er til for at lægge ting bag os, fordi at dag har ikke gjort andet end at tænke planer, så jeg popper de her piller, bror, som sengamer. Jeg har det helt fint, har det fornemt. Wow. Wow. Hvad gør vi her? Vi boller. Så fedt,
Og den spiller stadig der. Og jeg ikke har lyst til at feste, det gør mig så selv. Sig det fucking tak for i aften. Hvor er det dejligt at være tilbage. Ja, jeg finder nogen som helst. Kan du finde nogen? Nej. Jeg gør præcis det samme som fucking fucking karneval. Radio! Og det er Roskilde åbningsdagen. Ja! Det er fucking bad trip der. Ah!